Bedrock stat gummy. Jeg havde nogle streamer, men så skal ind på sin på YouTube og finde den igen. Og man skal sådan finde sin stream, det er faktisk ret irriterende. Okay, jeg har bare to streams online. get hacket. Ligesom jeg. Hængende. Hvad var det, jeg skulle gøre? Det var sgu sende på Discord. Jeg kan ikke se, at jeg streamer, hvis jeg er det sådan noget. Hvad vil det sige? Hello, cakes. Kan det... Hvorfor står det ikke, at jeg har fucking streamer? That's a twin gloss, I roger that. Heart colder than a bitch, cause the bitch froze at that. Like a apostrophe, Google forgot to come in the back. Dude, better train on that nigga. Jeg sidder og snakker med dig, ikke? Jeg sidder og så har jeg sagt til en, fordi personen gerne vil snakke med mig. Eller sådan tale med mig, ikke? Bare sådan hygge, ikke? Og så sagde jeg, nej, jeg skal i seng og sådan, ikke? og så lige nu, ikke? Skrev personen, skulle du ikke sove? Jo. Og så spørger jeg, godnat. Og så skriver jeg, godnat. Så skal jeg sådan, så man ikke kan se, at jeg er ondt. Wow, bro. Come on. I got caught. Satan, altså. Satans. Sidder personen tilbage i chat? Hvad? Sidder personen i chatten eller noget? Nej, det var... Det er skoen. Det er da man bare sidder i chatten. Ja, nå. Nå. Ej, men jeg de kan jeg lige køre. Jeg har været live 4 timer nu. Åh, nice. Og der har stadig været 7 timer. Hvor lang tid er det til det? Hvad er klokken om 14 timer? Den er 18. Nå, ja. Hvad mener du, den skulle ikke 18? Om nej, timer. Nej, ikke om 14. Jeg skal krasse en brugende rinde. Der er den ikke. Lad mig se her. 23. 7. 30, så det vil sige klokken 6 eller sådan noget. Men så skal den være sådan et om efter. Yes, sir. Daddy? Ja. Fuck you. Se det nu bare til det, altså. Fuck. Damn. Ej, hvis jeg får copyright striking,
Så savsøger jeg dit YouTube. Så bliver jeg glad. Nej, så savsøger jeg dit YouTube. Hvorfor? Fordi... Altså, giv mig frihed, altså. Måske skal jeg lade dig skrive det sådan i tekst. Do it. I was locked up on Christmas. Ain't get to see my niggas. Ain't get to hug my mama. Couldn't even give her no kiss. Couldn't even post on my Instagram. Could he pussy nigga? Sniff a coke. Might probably say that I'm tripping. When I'm all alone in my gym. Eller sniffer jeg overhovedet. Don't pass me no midget. Alright, det der over. Bare kan ligge over. Ej, det kan bare ligge over. Tænk at slappe af og sove. Ja, dig bliver godt. Ja. Men hvad? Hey, Alma. Det kan jeg ikke være en del af. Oh my mind. Sander? Hell no. Don't say that ever again. Men vi skal Lego i tid senere. Jeg har været live 6 minutter. Men det er fordi jeg, hvad hedder det? Jeg har jo slukket stream til en stream. Det er sgu dumt. Wow, jeg har bare min på be right back. Jeg har bare haft det sådan en virkelig gang. Be right back. Wait a minute, be right back. Så. Jeg glæder mig til at få en til skærmen, Jeff. Åh, ja. Ja, det er dejligt. Men jeg skal... Hvad skal du? Når jeg får en klassisk computer, til at hele virke og sådan noget, så har jeg jo kun én og det bliver lidt skrald. Det gør det han da. Han har tre skamme. Og så skal jeg også til at købe en gaming. Du skal til at købe mig. Ja. Og så sidder jeg bare her og chiller med alt. Murder on my mind. Tag bare. Ej, jeg tager bare på det. Bye. Tager dem sgu bare lige nu. Bare den der. Tager bare lige godt. Ja, jeg tager bare den der. Jeg tager den der. Den er 80 skærm. Hvad hedder den? Den der. Det er normalt brugt. Ja. Jeg kan lige holde bare blive sikker på, at jeg ikke får band sådan. Oh my mind. Yeah, you go. Yeah. Men ja. Jeg tænker, vi skal spille noget Fortnite, det så. To timer gætter. Okay, spil. Hvorfor overvejer jeg at gå i seng lige nu? Der er ikke engang overvejer. Du sender lidt om natten. Du lovede det. Ja, men jeg ved heller ikke, hvorfor jeg sætter over. Men du skal ikke sætte dig over i sengen, eller shit. Nu skal vi stream. Ja. Jeg lige snart min til starter, så starter. Så hvis du lige gør det, ikke?
Ja, ich glaube, ich höre deine Musik. Du tritt. Putare. Dali? Fuck, ich bin im Balkon. Fuck, ich bin. Scheiße. Oh, scheiße. Oh, Snooper, die gehört ein. What a boy! Oh, lidt en fail, I kunne ikke synge i baggrund. Det er sådan lidt rimelig fail klip ude. Fail op her. Mikkel. Det er rimelig. Det er ham. Trods 5.5 det ned. Kan du huske, at der var en hacker inde på 5.5? Ikke sådan på alle 5.5 server, ikke? Som der bare skrev alle mulige ting i chatten. Og det er en, der det skete på alle server. Det er for sygt. Jeg tror ikke, der var nogen, der trykkede på linket, fordi jeg lidt ellers kom til at kræfte, når jeg ikke bedre har i det. Ja. Jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Sagde du noget? Nej. Jeg dårlig for mig. Oh shit, det behøver ikke blive så stige på, det her pis. Good morning, my man. Okay. All right, we don't care, bitch. Men er du okay? Hell no. Hell yeah. Wait, what? Hell yeah. Wait, what? Nu shit, der hvor jeg går ind i en middle and random ind. Så der var bare så pinder mig til at se alle mulige ting, der bare bliver bandet på. Og jeg lige måske kæbe. Det lyder for hvor leder du så. Nej, det tror jeg måske ikke, du kan blive. Nej, fordi der er en vigtig nok, der er der sker. Ja. Prøv lige at sige på engelsk, at der kommer et fucking nar på at sige alle mulige ting, så er det ikke min skyld. Jeg vil ikke godt sige noget. Vi tager det kun en ting. Oh, you're lame. You kiss, man. Nej, bare nej, okay? Får du? Nej, okay, fine. Og så stresser til dig pisse, fordi jeg sygt med røven, altså. Både en person, nej. Okay, jeg havde ikke ham der. Jeg er sikkert sådan, der startede 7 år siden, altså. Han er fuldt overrolle. Ej, men skal man sgu ikke fuck med, du? Jeg har tabt.
No, like, you can shift the shift through my bed. And Hildy. Hildy, a swing. Hvis du går på min livestream, ikke? Bare se, hvor meget jeg lægger. Har været noget stød. Ej. Er det dårligt? Er det okay, Mikkel? Yes. Sender du ikke, hvor meget du syd for mig? No, sir. Yes, sir. I'm just talking. Oh, sorry, bro. No, I didn't mean... Please don't build anything. Det er nok den dyreste combo, jeg nogensinde har fået, tror jeg, fordi det var Battle Pass igen. Og det var sådan, hvad, 2 timer, 5 timer arbejde for det. Okay. Backblingen, det er også sådan lige 2 timers arbejde. Og så pickaxen, det er 48 kroner. Øj, hej med dig. Tjener syge mig. Det er også. Jeg skal også få lidt mere på mit gear. Okay. Oh, fuck off, bro! Let's use the... Yes, sir. Oh, I'm putting it in. Yes, sir. Yes, sir. I got murder on my mind, I got murder on my mind. Så får du kraftigt med væk, din idiot. Der er altså nogen, der streamer. Hvad? Der er altså nogen, der streamer. Hvad? Oh my god. Skal bare lige vide. Ej, du er en bug. Ej, du er en bug. Like that. I love it like that. I love it like daddy. Good morning, Beyonce. Yes, sir. Thank you.
You need to go to Bavaria. And when they come back into Main Street. Okay. Du får spekt. Fucking care, so please shut the fuck up. This is so sorry that I didn't know how I wasn't going to fucking buy that. Send out how many times you cried when you said YouTube. What? Send. Hvad? Mange gange har du krattet, mens du har set YouTube. Du mener, når du krattet eller dræbt? Krattet, sådan hvor du begyndte at tyde. Det ved jeg ikke. Tror jeg ikke, jeg har gjort. Siger. Ja, det siger jeg rigtigt. Eller. Forstår du? Hvorfor er du særlig? Jeg har bare ikke det med musik. Fuck, til. Hold dit, fuck mig. Nej, tak. Jo, tak. Ah, han død. Hvad? Jeg kan også bare med sådan en 10. Nej, lad nu det være. Jeg skal pisse, jeg skal pisse, du kan sutte min... Okay. Yes, sir! Nej, tak. That was who like to hear. I got murder on my mind, I got murder on my mind. Hallo, Sander. Inden du går i seng, eller hvad du fuck nu gør, ikke? Gør du det? Nej. Hvorfor skal du fucking gå helt ind i det? Altså, du kigger på Josefine Simone, eller hvad? Hvad? Sidder du kigger på Josefine Simone, eller sådan noget? Ja. Yes, sir! Altså, jeg kan godt sende dig et billede, hvis det er. Yes, sir! Og det er mere fordi, at det spil, som jeg sidder... Hvem vil spille, det sidder og fucking opdaterer. Yes. Og det er fucking irriterende. Fuck, så kan jeg ikke stå. Yep. Blip, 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 blip
Nu skulle du sidde til TikTok på din computer eller sådan noget, så jeg ikke bare skal sidde her helt alene. Du kommer til at bruge meget af det der. Au. I got mad on my mind. I got mad on my mind. Ud got mad on my mind. Let's go. Det er stadig det virker, ikke? What? Åh, fed. I got mad on my mind. Vi spurgte dig, så please shut the fuck up. Come on. What are we about to get done? Get down to be royal. Let's try back to meltdown. Nej, daddy, da. Ay, daddy, da. Ay, daddy, daddy, da. Ay, shit, da. Mm-hmm.
Du gør her chat, du gør en god dag. Sender for satan. Kan du komme op igen? Ja. Hej. Min tunge. In the room, I got some workout for me. Oh shit. Living a golden experience. My life too lit is delirious. I keep that star on my back. Monster. I can swallow a bottle of alcohol in a. Feel like Godzilla, better hit the deck like a cartilla. My whole squad's in here walking around the party. A cross between a zombie, apocalypse, and Bobby. The ring meaning, which is probably the same reason I wrestle with mania shades in his bitch. I'm posse up. Consider it to cost me a cross. Shorty's that she coming with a breakfast. Cause she's like, young, pull up in the roar. Now she's taking
Ja. Wake up every day and it just feels repetitive. Think I need to chill. I think I need a sedative. I think depression's hitting me. I think it's finally setting in. Can't fathom what the hate say. He say, she say, how about me say, get a V say, headed to the islands ASAP. What's it on my shorty wrist? That's an AP. On the title, save up a CAPE. Feeling like ET, flying out of the Eddie. Fucking on shorty, she baddie, cause she won't come when I added. I mean, I'm better than better, maybe I'm lying. I'm sadder than most of y'all with the money and the freedom, nigga. What is money really worth if it ain't love? I'ma find a perfect balance, it's gonna take time. I heard shorty still in love through the grapevine. I heard shorty still in love through the grapevine. She started in love through the grapevine. Miss a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that. We gon' be all, we gon' be all, we gon' be all, we gon' be all. Miss a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this.
gon' be all. Mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that. We gon' be all, we gon' be all, we gon' be all, ayy, we gon' be all. Mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that. We gon' be all, we gon' be all, we gon' be all, we gon' be all. Hvad sagde du? No.
Ja. Du fühlst so, wenn du bei mir spielst, ob du zu. Nein, mir die Hand.
Da bi da tu tu tu. Scendo. Ja. Ja. Lad mig prøve noget her. Man kan ikke høre mig på fucking. Hallo? Jamen, åh, oh, ja. Ja. Yeah. Ja, man kan høre mig på din fucking stream. Hallo? Ja. Yeah. Jeg snakker ikke til dig. Hallo? Ja, klip mig. Nu fordi jeg lige skal gøre sådan der. Sådan der. Sådan der. Nu er vi halvvejs. Yeah. Eller, det ved jeg ikke. Together, du bliver her nu. De er bare... Chat, nu rækker vi lige til TikTok, ikke også? About rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an I never needed you like I do right now. And I never hated you like I do right now. Cause all you ever do is make me cry. I never needed you like I do right now. But now I really need you so much, then shut the fuck up. Now. And I never hated you like I do right now. Cause all you ever do is make me. We were just kids when we fell in love. Jeg vidste, Nu kom den der mor og købte Moncler. Den er garanteret fake af mod, men den er købt Moncler. For 4 år siden. 3 år siden. 4. Okay. Jeg vidste, Nu kom den der mor og købte Moncler. Fuck Swiss Beep. I quite enjoy the life you say I'm trapped in. Now I admire you, and that will show you do. You're onto something, really it's something. I hate to tell you, but it just won't happen. So thanks, but no, I think I'm good to go. Cause I quite enjoy the life. Manifested every dream and entered all my... Undskyld, er du politibetjent? Nej, jeg er bare kæmpe fan. Undskyld, er du politibetjent? Jeg tager jeres ønsker og optager dem i slow motion. Den her gang en majs, der blev poppet til... Grænsen. Eller blød? Blød. Glat eller behåret? Glat. Så du sidst porno? I weekenden. Forfra eller bagfra? Forfra. Lille og tyk eller lang og tynd? Stor og sort. Til tysk eller dansk fisk? Den er så mulig, altså. Fisk. Er du til dreng eller pige? Kom ind på, hvem det er. Eller uden? Uden. Hvad er jeres yndlingssexstilling? 69. 69? Jeg ligger på ryggen. Med eller uden blod? Excuse me? I... Ting. Sander. Hos forskellige nationaliteter, som jeg undrer mig over. Kig på Discord. Hvorfor er araber så aggressive?
I råber så meget, at jeg er sur eller sådan noget. Hvorfor er tyrker de største? Hvorfor er jeg med mig? Oh my god. Skal vi? Jeg har ikke set det endnu. Hvad kalder man en mode, der er bøsse? Stream, we're gonna be right back.
Jeg streamer, jeg begynder at streame igen om 0:30. Og hvis ikke så, ja.